Jeg tænker, at man dømmer nogen for noget, altså de ikke har noget sådan styr over. Jamen, racisme, det er, hvis man forfølger nogen eller efter nogen på grund af deres, hvor de kommer fra, altså hvad for en race de har. Det kan også være, hvad for en tro de har, eller hvad for en seksuel orientering de har. Det er nogen, som har problemer med andre mennesker på grund af, hvordan de for eksempel ser ud. Racisme for mig, det er, når der er nogen, der ytrer sig over for andre folks hudfarve eller oprindelse. Også når det ikke altid er positivt. Det er, når man gør det negativt, så er det racisme for mig. Det synes jeg overhovedet ikke, det er acceptabelt. Aldrig nogensinde. Folk skal have lov til at have den race, den tro og den seksuelle orientering, de har, og kunne leve efter det. Jamen, jeg synes, det er sørgeligt, at det stadig finder sted. Jeg synes, det er ærgerligt, at der er nogle mennesker, der stadig skal udsættes for det. Jeg tror desværre, at det er noget, det har foregået i mange år, og det kommer til at foregå rigtig mange fremover også. Jeg tror, der findes racisme overalt i dag. Altså, det er, man vil jo rigtig gerne pakke det ind og sige, altså, det er ikke noget, der findes mere, fordi vi er så civiliserede og udviklet, men altså, det sker overalt. Racisme. Jeg vil sige det som så ikke direkte racisme, men altså, jeg kan huske dengang i folkeskolen, der kunne man godt blive drillet af, at man måske havde en anden hudfarve, eller kom et andet sted fra, end de andre elever gjorde. Ja, det har jeg da på tv og set en del i virkeligheden, så ja. Jamen, jeg tror, det er rigtig, rigtig hårdt, og jeg tror, det kan være meget ødelæggende for hele deres syn på tilværelsen og også deres selvværd og selvfølelse og sådan nogle ting der. At man ligesom bliver forfulgt for noget, som man enten tror på, eller noget, man er født som man jo ikke kan gøre ret meget ved. Jeg tror, man føler sig udenfor. Jeg tror, man føler sig udstødt. Man bliver anderledes, man bliver udstillet ved, at der er nogen, der er racistiske over for en. Det er en påmindelse om, at man ikke er ligesom måske flertallet der, hvor man befinder sig. Det man kan gøre, det er at sætte fokus på det. Få folk til at tænke, før man taler nogle gange, og tænke, før man handler. Jeg tror, det er svært. Ja, fordi jeg tror, man selv som individ har svært ved at gå ind og påvirke alle de andre. Man kan selvfølgelig prøve at fortælle dem ens historie. Jeg tror, det allervigtigste det er, at man simpelthen får talt om det. Man skal i hvert fald ikke gå med det selv, når man bliver lidt ældre. Så kommer det til at sætte sine spor, og det vil komme til at påvirke det enkelte individ i en negativ retning, fordi man hele tiden bliver irriteret, og måske man føler en eller anden form for had ind i sig.